er hjemme hos min dejlige familie, og I, som I sikkert har set på tidligere video, så fik jeg også shoppet lidt ind til vores månedsdag i dag. Så med alle fire skal ikke sige tillykke. Hvad siger I? Tillykke! Tak! Hvad betyder månedsdag? Ved I det? Nej, nej. Ved du, Malle? Ja, hvad siger Malle? Når man har årsdag, så har man en månedsdag. Ja, den 5. december 2009 blev jeg gift med din far. Så om en måned er det 9 år siden, jeg blev gift med din far. Det er det. Kan du huske? Og 10 år siden, jeg mødte dig. 5. december sidste år. Ja, der var på slot, ikke? Ja, det er så spændende. Men hver gang det er den 5. måned, ja, så vælger vi at fejre kærligheden til hinanden. Det er så skønt, at have noget at fejre. Så kom her. Så skal jeg se, hvad jeg har købt. Det lækreste krabbesalat. Ej. Hvad det er? Kom herud, Malle, Sofia. Det er samme. Og der er noget, I skal døbe i. Men jeg vil altså lige sige, at det koster noget med 120 kroner per portion. Men det er altså meget lækkert. Ja. Det er meget dyrt krabbesalat, men det smager mos, så det skal jeg altså smage lige om lidt. Ikke mig. Jo, Sofia, det er sådan noget rigtig lækkert noget. Jamen, mamma er ikke ked i det. Så lad I bare være med at spise. I dag spiser vi sådan lidt fint og dyrt, når vi har månedsdag. Ordentligt bernæssos. Det er hæft, mand. Den er dobbelt. Ja. Er det ikke dobbelt? Jo. Ej, man må ikke bande på videoerne. Hvor meget er det? 57 gram. Men det er også en speciel dag. Ja, det er. Det er det. Skal vi da hygge os? Det skal vi i hvert fald. Nå, og se, hvad jeg købte til far, fordi vi er månedsdag. Din yndlings. Hvad se? Mine. Der er nødder i, det er dem, du elsker. M&M's. Jeg har også købt noget. Maja, Sofia, kig lige på mig. Jeg har også købt noget til jer, fordi mig er far månedsdag. Og der er vådservietter. Så vi sidder. Nej. Så var der den her rødvin, Thomas, i aften. Shit! Du sparer... Malafish, vi sparer 60 kroner. Ja? Så ned til 50, men du sparer 60. Så jeg tænker altså, den er god. Jeg handlede i Kvickly Hyrdehøj. Og så købte jeg masser af de her lækre pomfritter. Der er forskel på det her. Ja. Det ene er krabbe hale, og det andet er krabbe salat. Jeg kunne ikke vælge, så jeg købte begge to. Ja, ja. Så er der sådan nogle lækre pomfritter til hovedretten. Det er forretten, og det er hovedretten. Og se, så køber jeg de her flotte blomster til mig selv. Hyacinter. Og de her kasser, det er til vores Halloween-pynt. Vil du så køre den anden kasse til mig? Nu kommer det spændende til Amalie og Sofia. Er det ikke en mælk? Det er det ikke en mælk. Så er der en lille gave mere til far. Du maler altid strømper. Ja, det gør jeg. Du har altid to forskellige på. Ikke det. Nej, ikke i dag. I dagens anledning har min mand et par en strømper på. Det er dejligt. Det var skæve. Nej, jeg skæver ikke mine strømper. Nej, det kommer om lidt. Rolig. Nu handler det om meget far. Værsgo. Nu kommer jeg skævt slikhus. Kan vi sige tak? Sig lige tak, Sofia. Du skal altså huske taknemmelighed. Godt. Nej, I skal ikke dele. Og et slikhus til dig selv. Tak skal jeg. Ja, I kan sidde overfor der. Så kan du så på nænd og se, hvad der er i sin... Det kan du også. Nå. Sofia, dem er her. Det er dem, du elsker, de her mini toast. De I må ikke trykke så hårdt på dem, så smadrer man dem. Det er mini toast, og det er det, I skal døbe ned i krabbesalaten. Ja, og prøv at se, fordi det snart er jul, hvor jeg har købt. Nej, clementiner. Kan I lide det? Kunne I godt tænke jer at få det med i skole? Nej. Ja. Har du ikke læst nogen, Sofia? Malle, hvorfor sidder du og kigger så mærkeligt med øjnene? Nå, det var godt. Malle, vi ser lige, hvad Sofia har fået. Skal jeg hælde det ud af bordet? Ja. Begge piger, de har fortalt, de har haft en perfekt dag i dag. Ej, hvor godt. Det kan være juice. Ej, er der juice i? Ja. Thomas, vi skal lige se, hvad der er i den her pakke. Ej, det var noget sjovt slik. Er det ikke det, der, der springer i munden? Jo, det er det, der larmer på tungen. Oh, ja. Nej, det er min. Ej, det er noget sjovt slik. Nå, men jeg vil smage. Er det tyggegummi? Men Malle, så kan du lave en video, hvor I prøver at smage det ind i din video. Ja. Det optager mor ikke. Så kan du lave, hvor I prøver at smage det. Jeg vil selv også have en. Skal bare lige... Den er ret svær, faktisk.
Nej. Og hvis nogen har lyst til at købe sådan et slikhus, så kan man købe det. Jeg skal lige snakke, Sofia. Må jeg godt åbne juicen? Ja, hvis jeg lige får lov at snakke færdigt, uden vi to bliver uvenner, ikke? Jeg vil lige sige, at det slikhus, hvis nogen har lyst til at købe det, har jeg købt det i Kvickly. Og det koster 50 kroner for sådan et lille julehus. Hvor i Kvickly? Der er mange Kvickly i hele Danmark. Der er Kvickly i hele Danmark, skal. Men det er der, hvor jeg har købt julehuset til jer. Og jeg mener, jeg gav 50 kroner. Jeg har ikke åbnet det. Ja. Nu ser vi videre. Ja. Så kan du få lov at se de lækre bøffer. Prøv at pakke dem ud. Men desværre, så er jeg ikke medlem af Kvickly Hyrdehøj, for så kunne jeg spare 80 kroner på bøfferne. Det var meget spare. Ja, jeg måtte give 180 for dem, og hvis jeg var medlem, skulle jeg kun have givet 99. Hold da op. Vi må se at blive medlem. Ja, det må vi se, jeg gør. Vi har været medlem en gang af det der klub. Men jeg ved ikke, hvor vi, hvad der er sket. Vi er ikke medlem mere, så vi skulle altså give fuld pris, men ser det ikke godt? Og bernæssauce og pomfritter, ikke? Nå, vi er ikke fast. Så køb jeg, altså, Sofie, jeg kunne ikke få nogen af din størrelse, så du må få næste gang. Sutsko til Malle. Det er bare nogle til at have herhjemme, Malle. Der var nogle brune nogen, Sofie, men dem synes jeg ikke var pæne. Så nu får Malle, så får du næste gang, jeg finder nogle sutsko, ikke? Men se, hvad jeg købte mere til Amalie, Sofia. Honninghjerter. Må man spise dem nu? Prøv at se, hvad jeg har købt, vi skal spise først. Prøv at se, du har, så tag en lille bid. Du har 1000 ting derovre. Så åbn den, og så put lidt klistermærket på. Er du lidt forkælet på mig, fars månedsdag? Ja. Hun kan bare gå lige, når hendes mor kommer hjem, tror jeg. Ja, det er din, den her. Det, kan du smage, det smager nærmest af jul? Mm. Ved du, hvad det er? Mm. Det er en honningkage. Så Malle kommer for din honningkage. Nå, det har jeg godt. Prøv lige at komme og få din honningkage. Nå, skal du lige prøve at sutte skoene? Vi skal se, om Malle kan passe. Ja, det er jo derfor, jeg kan mærke. Ej, de koster kun 50 kroner, tror der var, de sutte sko på tilbud, og så ville jeg jo købe par til Sofia. Men der var kun nogle brune tilbage, dem synes jeg altså ikke var pæne. Og man kan også se på min video snart. Ja, man kan se på Malles, Tandemille Family, Malles helt egen kanal, kan I se Malles smager på slikket om lidt. Men måske kommer næste. Det kan godt være, der går lidt, fordi det kræver, at far sætter sig ned og arbejder også. Ja, du skal sætte ned. Han har også sat på. Du er bagud med at sætte ind med Malles video, ikke? Malle, hun er for hurtig. Ja. Men det er Malle selv, der optager. Er det gode, de sutte sko? Det var godt, jeg synes også, det er gode. Ja, nu skal du lige se. Kan du gå og se din... Åh, du må ikke spise helt honningkagen. Har du set med bøffer, du skal have nu? Og mad, ikke? Malle, kan du tage din honningkage? Er den ikke fin? Kan jeg sige tak? Det er sådan, man får i juletid. Og ved I, hvad jeg egentlig bedst kan lide? Honningkage med creme imellem. Jeg har fået en julemand. Ej, det er også gode. Ej, tog du glansbilledet af? Ja. Må det også godt. Det er fordi, at jeg har en glansbillede på, men jeg har sådan en i jeg har sådan en. Men I må ikke spise det hele, Sofia. Det er det hvide. Det ved jeg ikke. Flormel, tror jeg. I må ikke spise det hele, for I skal kunne spise meget aftensmad. Nå, så op til videre. Og Sofia, du må ikke spise med din kage, vel? Du skal også kunne spise aftensmad. Så køber jeg sådan lækkert brød. Ja. Det synes jeg er meget lækkert med sådan lidt rustik brød. Det er rigtig lækkert, ja. Og der er en lille gave mere til dig. Ej. Der er de der a la krispiber, du kan lide. Skipperskrå, eller hvad det hedder. Skipperpiber. Ja. Skal der forkæles på vores månedsdag? Tak. Ja. Og så var koste alle de her. Ja, hvad får jeg? Jeg er meget spændt. Thomas, hvad får jeg? Jeg har da ikke været haft tid til at få købt noget. Nå, jeg driller også bare. Jeg plejer at få roser hver gang. Det er okay. Ja? Ja, det må du, Sofia. Kan du huske, vi har aftalt, du skulle skrive på videoen, når vi snakker, så skulle du lige vente. Du må ikke spise det her, vi skal også have. Ja, hun må lige åbne og smage. Hun må ikke spise mere kage. Nå, så de her, de koster kun 10 kroner stykket. Så køb jeg altså nogle stykker af, når de kun koster en 10'er. Ja, det var så tog altså fire forskellige. Det er også med lasagne og kylling. Og... Hvad er det her? Indian rice. Ja, og så fordi jeg prøver at spise lidt sundt, selvom det ikke ser så normalt det her. Så køb jeg dem her med grov toast til at dyppe i det der krabsesalat. Ja. Og jeg har en gave mere til at male, Sofia. Ej, nu stopper jeg. Altså, jeg køber så mange gaver til min familie hele tiden, men jeg kan ikke lade være. Det er, fordi jeg elsker dem
så højt. Er I klar? Jeg kunne ikke lade være at klippe dertil. Er I klar til at kigge? Men yeah. Er I klar? Yeah. Den største julemands guldmønt. Wow. Den største julemands guldmønt. Og han er stor. Kan du sige tak? Tak. Det er godt. Og sidste ting, Thomas, når du skal til at tage en ild i pejsen, ja. Så tænker jeg, at det er godt med, at det er lidt langt, så ikke du skal brænder dig. Prøve? Ja, vi har købt sådan til vores biopejs. Nå, det var det. Det var sådan set det. Så nu vil jeg hygge med min familie og holde månedsdag på Thomas, og hvis I følger mere med, så gå ind på min Instagram, Sanne Ville Family Official. Og følg mig gerne, jeg sætter altid land på det andet. Hej så længe. Hej hej. Ah, tak for det. Tak for det, Thomas.